Ja, hej med jer. I dag skal vi lære noget om dyr. Dyr. Ja, på engelsk. Animals. Tak skal du have, Dora. Kan du være sød at skrive dyr her? Dygtig. Nu stopper vi den her, og så lytter vi. Nej, så nu tager vi den næste. Silan, bliv. Nu er det din tur. Nu er det Silans tur. Hun skal skrive dyr. Prøv at skrive dyr. D-Y-R. Okay, I will. No. D. Og nu mangler du Y. Prøv at skrive. Hej, Leo. Har I været indenfor her nu, eller hvad? Hvad siger du? Ja, jeg var sammen med Silan, for du så ikke komme ud. Ja, men de fik bare lov til at hænge herude. De har været ude og lege og lavet sådan forskellige aktiviteter hele timen. Okay, vi trykker på stop. Vi trykker på stop. På pause.